I dag der vil jeg vise jer 4 forskellige måder, man kan lave divisionsstykker på. Og i dag handler det om division med de små tal. Senere der laver jeg en video med division med store tal. Det divisionsstykke, vi skal arbejde med i dag, det hedder 32 divideret med 4. Og det betyder altså, at vi har 32 bananer, som skal deles med 4 mennesker. Den første måde, jeg vil vise jer, den hedder dele ud måden. Hvis vi forestiller os, at her er 32, og det skal deles i 4. Så deler jeg simpelthen bare de 32 ud en af gangen, så jeg putter en i hver kasse, indtil jeg har brugt 32. Og det ser sådan her ud. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Nu har jeg delt de 32 ud, så der er lige mange i hver kasse. Og så er spørgsmålet, hvor mange får de hver? Det tæller jeg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så de får altså 8 hver. Det betyder altså, at 32 delt med 4, det er 8. Det var dele ud måden. Den næste måde, jeg vil vise jer, det er tabelmåden. Tabelmåden er smart, hvis man kan de små tabeller. Hvis man ikke kan de små tabeller, så er den ikke så smart. Og så skal man vælge en af de andre måder. Vi arbejder igen med 32 delt med 4. Her er 32, som skal deles i 4. Og nu forestiller jeg mig, at jeg putter 5 i hver kasse. Og så regner jeg ud, hvor meget er det? 5, 10, 15, 20. Det var for lidt. Jeg har kun brugt 20, og jeg skulle faktisk bruge 32. Så 5 var for lidt. Eller 5 var for meget. Hvad nu hvis jeg prøver med 7? 7 i hver kasse. 7, 14, 21, 28. Det var også for lidt. Men nu er jeg ved at være tæt på. Så hvis vi nu prøver med 8 i stedet for 7. Og så siger jeg 8, 16, 24, 32. Hov, det var jo det skulle give. Så det betyder altså, at 32 delt med 4, det er 8. Det var tabelmåden. Den tredje måde, jeg vil vise dig, den hedder gangemåden. Og gangemåden, den er smart, hvis man er rigtig god til gange. Og det er der heldigvis mange børn på Lindvigsvej, der er. Så. Her bruger jeg, at jeg ved, at division, det er simpelthen det modsatte af gange. Så jeg skal altså finde nu det hemmelige tal, som man skal gange med 4 for at få 32. Så det prøver jeg mig frem. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32.
4 gange 8, det er 32. Det ved jeg. Så derfor så må det også betyde, at 32 delt med 4, det er det samme som 8. Det hedder gangemåden. Den sidste måde, den hedder tallinjemåden. Og for at bruge den, der skal man have en tallinje. Jeg skriver ikke nogen tal på, for så er den meget nemmere at arbejde med. Det jeg gør, når jeg bruger tallinjemåden, det er, at jeg hopper 4 gange, eller jeg hopper 4 frem, så ved jeg, at nu har jeg delt 4 ud. Så hopper jeg 4 frem igen, så har jeg delt 8 ud. Så hopper jeg 4 frem igen, så har jeg delt 16 ud. 4 mere, så har jeg delt 20 ud. 4 mere, så har jeg delt 24 ud. 4 mere, så har jeg delt 28 ud. Og 4 mere, så har jeg delt 32 ud. Og det var det, jeg skulle dele ud. Så nu skal jeg tælle, hvor mange gange jeg har hoppet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeg har regnet forkert. Det er altid godt at opdage, når man regner forkert. Jeg mangler 12 i min tabel. Vi bliver simpelthen nødt til at prøve igen, du. Vi laver en tallinje. Jeg hopper 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, og så ramte jeg 32 igen. Og det var 32, jeg skulle ramme. Og nu tæller jeg igen, hvor mange gange jeg hoppede. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 hop skulle der til. Og det betyder altså, at 32 delt med 4, det er 8. Det var tallinjemåden. Og sådan da med regnefejl. Det må jeg undskylde. Jeg håber ikke, I blev alt for forvirret. Når man dividerer, må man bruge den måde, man synes, der er smartest. Og hvis man har sin egen måde, som man synes er endnu mere smart, så gør man bare det. Og det er sådan, man kan dividere med de små tal.